YouTube. Vi er her med en pottevideo. Og vi skal se lidt på, hvad skal vi se på, Ali? Vi skal se på min pottevideo. Ali, hvad skal vi se på? Jeg skal hellere være med den der spillekonsol. Nej, den kan... Skal ikke pille ved tidsmand under videoen. Men vi skal snakke lidt om Beyblades. Og min lillebror, han har sådan en bane, hvor det er, at man godt kan sætte mit webcam fast på. Så det vil jeg lige se, hvor godt det virker. Men jeg har allerede set sådan lidt inden, og grafikken den er ikke så god. Men man burde godt kunne se. Vil du ikke lige vise de Beyblades, som du skal kæmpe med? Det er jo det. Nej. Okay. Nej, det er min. Ja, du skal vise dem, som du skal kæmpe med. Den her skal jeg kæmpe med. Nej, du skal kæmpe med. Ham her. Ja. Det kan være nemt at slås med ham her, Mikkel. Elliot, du skal kæmpe med ham her. En lille knogle fyr. En Beyblade Metal Fury. Vi købte en hel masse af dem i går. En stykke for en 10'er. Skal du købe ham her? Skal den her slås med dig? Ja. Og så købte vi også den her. Også en af dem fra en 10'er. Hvem skal slås med ham her? Og også den her fra en 10'er. Hvem skal slås med ham her? Det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Og en af dem her fra en 10'er. Og så er det mit team. Jeg har en farve. Jeg har en gulddrag. Jeg har den gamle Pegasus. Jeg har Metal Fury Pegasus. Og jeg har den gamle hest. Så nu vil jeg konstruere kameraet på banen. Og så vil jeg lige se, hvordan det er, det kommer til at gå med at monstrere webcam. Men det ser nu meget godt ud. Så Ellie, mig og Ellie, og vi skal i gang med vores første kamp. Og jeg håber selvfølgelig ikke, at webcam det falder ned i banen. Emil, dem skal vi kæmpe imod. Elliot, du skal bare tage en og gøre en klar. Men det sidder sådan pænt lagt væk, så jeg tror ikke det. Men måske kunne vi gøre det på en bedre måde. Sådan så at vi kunne stille den sammen. Så pænt. Nå, den kigger ned i mit bord. Løb og ringer. Emil, nu gør den klar til mig. Ja. Og så den hus. Og hvis det var den bare... Vent. Hvordan kan vi gøre det her? No, nej. Water. It's a water shoe. It's a two. Emil, er du klar, eller hvad? Ja. I Beyblade. Sådan der. Det var vist lidt bedre, og man kan se hele banen. Jeg skal kæmpe den her, det gamle hest. Og Elliot, han skal kæmpe med en eller anden. Nu må jeg gerne se.
skal du da lige vise dertil. Som en musikshow. Men I Men bemærkede I lige en ting? At da det var, at Elliot han tog den op, så blev det meget bedre. Prøv lige stille skarpere her. Okay, det der, det var uskarpt. Jeg tror lige selv, jeg tabte den. what's happening here? Man kan vist ikke få det mere skarpt end det der. Elliot, kommer du? Jeg først dig. Okay, jeg tager først. Jeg vandt. Nej, mine liv er ikke ude nu. Jo, den er død. Nej, fordi min liv er... Den her, den er død. Mine liv er ikke ude nu. Det er sådan et spil, hvor... Nej, Elliot, nu spiller vi rigtigt. Men det er jo ikke helt, jeg kan være på, at jeg kan vende mod dog. Det kan da godt være, du kan. Men jeg får 1, 2, 3 og 4. Elliot, du skal bare tage dig sammen, fordi at vi er på. Jeg kan slet ikke vende. Hvis det er, det her det tager over og tager længere tid, så deler jeg det op i parts. Men glem nu ikke, at det her det er en pottevideo. Og jeg bruger stadig den gamle hest, og Elliot han bruger den nye. Elliot, du skal bare trække til, så vinder du. Så kom. Kom nu. Elliot, du er så alt for slap i dine træk. Nej, jeg var slappen der. Det var du da. Jeg har kun 3 tilbage, hvad skal jeg gøre? Tja. Jeg dør den her gang. Elliot, det er fordi du er for slappen. Nej, det er ikke fordi jeg er slappen. Nej, du er slatten. Nej, det er heller ikke fordi jeg er slappen. Det er fordi du er god og har mange muskler. Nej. Så han gør sådan her. Nej, det er ikke sådan, jeg gør Emil. Men i går, YouTube, der kunne han gøre sådan her. Der er forskel på den. No. Så det er din tur, eller hvad? Og der kunne han sgu godt slå mig. Ja. Så jeg trækker først nu. Du bliver nødt til at trække til, og så genopliver vi den nye hest. Skal jeg ikke have den der? Ja, fordi den er god. Men så hvis den bliver død af dig? Det har den allerede været. Men det håber vi ikke sker igen, vel? Jo, det tror jeg. Det skal du da ikke håbe. Jeg tror, ja, den kan slå Og det kan dig. godt være, at vi tager sådan flere afsnit, altså sådan og lægger op sådan hurtigt efter hinanden. Fordi vi kan jo egentlig kun optage i 15 minutter, fordi altså det er ikke mig, men det er YouTube. Emil, prøv nu. Der siger, at hvis der er, man skal optage fra sit webcam, så må man kun optage i 15 minutter. Hvad for en har du? Ja, jeg har taget den gamle Pegasus. Emil, jeg kan være på, at du kan vinde med den bil. Jeg tror, at du kan vinde. Først, Okay, og jeg trækker først. Det er en eller anden mærkelig bane, han har. Okay, Elliot. Det var en armer. Jeg slog dig. Så jeg må gerne bruge den igen? Nej, altså Elliot, jeg slog dig. Sådan. Så må jeg bruge den igen? Jo. Jeg sagde, det var en armer. Emil, jeg
kan slet ikke slå dig. Nu kan du så. Nej. Jo. Nej. Jo. Er du blevet død? Og jeg kan godt se med tiden, så bliver vi nødt til at dele op i parts. Vi kan ikke gøre det anderledes. Kommer du? Ja. Jeg trækker først. Wow. Du har en god chance for at vinde. Og alligevel ikke. Elliot, du får slatten. Nej, det er fordi bare min flække er så god. Nej. Så han gør sådan her. Nej. God gør du så. Du gør det ikke ligesom i går. Så godt. Der gjorde han sådan her. Så vent og se. Det gør jeg da så sandelig også. Dine små vatterarm. Det er ikke noget. Okay. Og Elliot, prøv at affyre den herop. Lad være med at tage den helt hernede. Se Elliot, jeg fik heller ikke så meget fart på. Lad lige mærke til det. Elliot han fik mere fart på, fordi at han affyrede den herop, end da det var at han affyrede den hernede. Kom nu, gør den klar igen. Lol, Emil. Var jeg super sej der? Du var halv sej. Emil. Ja, springer mig i luften her. Herop. Men der kan jeg ikke. Der kommer den. Lol. Ellers så er det den måde du holder på den på. Ja. Han holder sådan under. Ja, det er sådan, jeg Elliot, du skal holde med fingrene her ovenpå. Sådan her. Sådan her, Emil. Er det sådan her, jeg skal holde? Vi skal holde sådan her. Hvordan? Sådan her. Nej, du skal holde med dine fingre ovenpå. Sådan her. Nej, med dine fingre ovenpå. Det sjovere sådan. Nej, ovenpå. Prøv at vise mig. Nej. Se her. Det her det er din hånd. Og dine fingre, de skal være inde i heroppe fra. Og så skal du kigge. Sådan her. Ja. Og jeg kan bedre, at jeg kan vende. Okay, Elliot, det her det er den sidste gang, du får med den der blade. Skal vi ikke bare opgive, Elliot? Du har vatterarm i dag. Skal jeg spille det mere? Nej. Så er det min, der er død. Elliot, du har vatterarm i dag. Men sætter på min. Så se. Emil. Du skal bare bruge en meget dårlig blade, så kan jeg slå den. Måske. Jeg bruger guldfarve. Den er så dårlig. Kom nu. Den er dårlig. Først. Æber på den. Elliot, du får vatterarmet i dag. Men der er fordi jeg spiste noget, så er min udsnit kæmpe. Så, nu vil vi se noget et eller andet, hvor der jeg kæmper mod mig selv. Emil, må du gøre noget ved? Blade så ustand til at kæmpe. Pegasus tabte. Emil er ustand til at kæmpe faktisk. Og gulddragen vandt. Ja, Vi bliver nødt til at afslutte det her episode nu. Vi ses så længe.